Siden 1880'erne har Vietnam været en fransk koloni. I slutningen af 2. verdenskrig erklærede Vietnam sig for uafhængig. Dette nægtede franskmændene at acceptere, og de valgte derfor at sende tropper til Vietnam for at nedkæmpe oprøret. Franskmændene havde forventet, at modstanden fra oprørerne ville være stor. Til franskmændenes ærgelse var størstedelen af Vietnams jungle, og dermed var Vietnam velegnet til guerillakrig. Netop denne form for krig udnyttede den kommunistiske modstandsbevægelse Viet Minh, hvilket medførte, at franskmændene led et stort tab på slagmarken. Modstandsbevægelsen og deres leder Ho Chi Minh herskede inden længe over størstedelen af Vietnam. I 1954 blev der i Genève indgået en fredsaftale, der indebar, at Frankrig trak sig ud af landet, og at Vietnam blev delt i 2 langs den 17. breddegrad. Nordvietnam blev ledet af modstandsbevægelsen, og i Sydvietnam blev der etableret et ikke-kommunistisk stat med Diem som premierminister under kejser Bao Dai. Ifølge fredsaftalen skulle der efter 2 år afholdes et frit valg om, hvorvidt Vietnam skulle genforenes. Da man fra vestmagternes side frygtede, at modstandsbevægelsen ville vinde valget, blev der aldrig afholdt noget valg. I stedet blev magten i Sydvietnam overtaget af præsident Diem. Diem tyranniserede og undertrykte flere befolkningsgrupper. Dette var grunden til, at den nationale befrielsesfront FNL i 1960 blev dannet. Medlemmerne af FNL var primært kommunister. Målet med modstandsgruppen var med støtte fra Nordvietnam at befri landet fra Diem og alt udenlandsk indflydelse. Den 1. november 1963 blev Diem fjernet fra magten af militæret, og i det følgende år skiftede Sydvietnam ofte regering. Fælles for disse regeringer var, at de på grund af korruption og social uretfærdighed ikke havde opbakning fra befolkningen. Under befrielseskrigen mod Frankrig støttede Sovjetunionen og Kina Viet Minh. Kina oprustede militæret i Nordvietnam, fordi de gerne ville fremstå som den kompromisløse modstander til USA. Men de forventede i bund og grund ingen angreb fra USA's side. USA havde allerede i 1950'erne overtaget det meste af regningen for Frankrigs militære tilstedeværelse i Vietnam. USA var på grund af dominoteorien bange for det kommunistiske Sovjet og Kinas støtte til Nordvietnam. Dominoteorien gik ud på, at hvis et land kom under kommunistisk styre, og USA ikke greb ind, ville nabolandene også følge efter. USA brugte i årene efter Vietnams selvstændighed mange forgæves ressourcer på at stabilisere Vietnam. I 1963 godkendte præsident Kennedy et militærkup mod Sydvietnams upopulære og korrupte præsident Diem. Han håbede på større opbakning fra folket med et nyt regime, men det skete dog ikke. Johnson blev i 1963 ny præsident og valgte at optrappe det amerikanske engagement i Vietnam. I august 1964 fremlagde den amerikanske kongres Tonkinbugts-resolutionen, der gav præsidenten militære beføjelser i Vietnam uden at skulle komme med en egentlig krigserklæring. I februar 1965, efter et guerillaangreb på amerikanske baser, udførte USA omfattende bombetogter og indsatte kamptropper i Vietnam. Da Nixon i 1969 blev ny præsident, befandt der sig over 500.000 amerikanske tropper i Vietnam. I 1969 kom også Nixon-traktaten, der bestemte, at USA skulle hjælpe sine allierede, men regeringen måtte selv tage ansvar for militær forsvar, medmindre at der var en trussel om atomkrig. I dette tilfælde betød det at vietnamisere krigen og trække tropper hjem. Målet var ikke længere at bevare Sydvietnam som selvstændig nation, men at sikre et fred med ære, og USA ville beholde sin position som global supermagt. Der var i USA og resten af verden spekulationer om, hvorvidt krigen var formålsløs og aldrig ville slutte. Derfor gav præsident Nixon den 3. november 1969 en tale til befolkningen, hvor han skød skylden af krigen på sine forgængere og forklarede, hvorfor han ikke bare kunne trække de amerikanske tropper ud. USA er et land bygget på frihed og fred, og det ønskede de også at skabe i resten af verden. Så nu skulle befolkningen stole trygt på ham og hans beslutninger og vide, at alt han gjorde var det bedste for alle. Let historians not record that when America was the most powerful nation in the world, we passed on the other side of the road and allowed the last hopes for peace and freedom of millions of people to be suffocated by the forces of totalitarianism. And so tonight, to you, the great silent majority of my fellow Americans, I ask for your support. Fra 1971 overgik al kamp på landjorden fra USA til Sydvietnam, hvis hær i årene før var blevet oprustet. USA forholdt sig dog stadig lufttropperne.
Den måde, der blev ført krig på, kom som et chok for de amerikanske soldater. Når alt var faldet til ro, kom der angreb fra vietnameserne på de patruljerende amerikanere i Sydvietnam. Dette er som tidligere nævnt guerillakrig. Fordi FNL gemte sig i landsbyerne, blev mange civile dræbt. I januar 1968 ændrede FNL deres taktik, som de kaldte Tet-offensiven. Denne gik ud på, at man angreb amerikanerne i store og små landsbyer i det sydlige Vietnam. Denne taktik gav de amerikanske soldater et chok og medførte derfor tabet af mange soldater. Amerikanske bombefly smed napalm ned over junglen for at slå igen imod FNL, men dette gik ofte ud over de civile. USA smed flere bomber ned over Vietnam end alle lande tilsammen under 2. verdenskrig. FNL var geografisk set placeret i Sydvietnam og havde derfor brug for at få forsyninger ind fra nabolandene Kambodja og Laos. Disse forsyninger blev transporteret fra Nordvietnam igennem Laos og Kambodja og herefter distribueret ud til FNL i Sydvietnam. Disse forsyningsruter blev kaldt for Ho Chi Minh-stien og bestod af et stort netværk af stier i de store løvjungler i Laos og Kambodja, der blev brugt under hele krigen. I et forsøg på at stoppe forsyningerne bombede amerikanerne Ho Chi Minh-stien i 1966. At ruten var et enormt netværk af stier, og der var dårlig sigtbarhed fra luften på grund af junglen, gjorde at dette angreb ikke blev succesfuldt. Da krigen var for dyr for Sovjetunionen, fremlagde de i 1969, at de støttede USA i en forhandlingsløsning. Kina var bange for at blive suget ind i krigen, hvis den kom ud af kontrol, så derfor havde de i 1969 interesse for at nærme sig en aftale med USA. I årene 1970-72 forsøgte USA intenst på at få en fredsforhandling i hus med Sovjet og Kina. Sovjetunionen og Kina lagde hårdt diplomatisk pres på Nordvietnam for at få dem til at acceptere et kompromis. I 1973 underskrev alle involverede parter en fredsaftale i Paris. Aftalen besluttede, at Sydvietnams regering skulle blive siddende, mens Nordvietnams soldater forblev i syd, og USA trak sine tropper ud. Trods fredsaftalen fortsatte krigshandlingerne indtil 1975, hvor Nordvietnam indtog Sydvietnam, så Vietnam igen blev et genforenet kommunistisk styre. Selvom at det i år 2000 var 25 år siden krigen i Vietnam sluttede, var sorgen efter krigen stadig ikke helet. I store dele af Indokina, Vietnam, Laos og Kambodja ligger en del ueksploderede bomber, og selve naturen lider stadig efter de giftstoffer, som USA sprøjtede ud over Vietnam. Disse giftstoffer blev sprøjtet ud over junglen af USA for at finde den nordvietnamesiske hær og guerillaernes skjulesteder. Selv i 2000 fødes der stadig et stort antal misdannede børn i disse berørte områder. Det er ofte børnene og bønderne, der bliver ofrene for disse ueksploderede bomber, eftersom bomberne er skjult på markerne, hvilket er børnenes legested og bøndernes arbejdsplads. I Laos har både den kommunistiske regering og USA længe tøvet med at gøre noget ved dette store problem. USA bevilgede penge til træningscentre, som blev placeret uden for hovedstaden Vientiane. Formålet med disse centre var, at Amerikas specialister skulle uddanne Laos' befolkning i bomberydning.